Die Stammlose, von der Kinder von der Kinder, also ich habe alle Vorstellungen, mit dem Verfahren, das ist ein Leipzig, Sommerzell, im Wahlsport, zusammen mit dem Staat, der Kulturzeug, so wie man das Gott gibt. Da ging es wirklich auch, das ist ein Und nu fik jeg selvfølgelig en masse roser af Stine Kielborg helt systemt, og jeg er mange af de oplevelser, Stine skildrer, som jeg kan lægge genkendte til. Jeg oplever nu at komme ud til bibliotekssalen, hvor der stod i 75 personer, og bibliotekaren siger, der er altså ikke kommet så mange, men jeg håber, det er godt nok. Det er fantastisk. Jeg ved ikke, om I selv har tænkt over den rolle, I har, men for mig, så er bibliotekaren meget, meget vigtig. Det er vigtigt for os som forfattere, men noget af det, I gør, det er jo, at I er med til at plante nye tanker i hovederne på alle de læsere, der kommer ind ad døren. Og de tanker, I planter, det bliver til handlinger, og de handlinger, det bliver over tid til det samfund, vi lever i. Så for mig at se, så har I haft fingrene inde der, hvor det bliver fortæller. Det er i hvert fald sådan, at jeg ser, det er. Jeg er blevet bedt om, at vi kommer og fortæller en lille smule om min nye bog, Orkansystemet og Stilheden. Den kom her 5. januar. Det er første gang, jeg er ude og tale til publikum på bogen. Og det er bare ganske kort lidt om nogle af de overvejelser, jeg har gjort mig, hvad er det for nogle temaer, der er i, hvad er det for nogle personer, der er i. Her kan man ikke tale om en overbefolket roman, lige til Stine her, for jeg fik noget stor alene, så der er rigtig mange mennesker. Men den starter jo i den her proces med at skrive, starter et ganske andet sted. I den roman, der for mig har taget længst tid at skrive, så hvad med øvrigt, så jeg det sagt til 10 måneder. Okay, det var så over 10 år undervejs, men selv skrive til 10 måneder. Denne her har taget kun et halvt år at skrive. Og det er lige rigeligt lang tid for mig. Efter så hvad med øvrigt, der var jeg udmattet. Jeg var blevet tydet ørerne fulde med, at jeg havde skrevet om min barndom, jeg havde skrevet om Afghanistan, jeg havde skrevet om min egen oplevelse, min egen oplevelse, min egen oplevelse. Kan vi overhovedet skrive noget andet? Kan vi skrive noget nyt? Det er ikke noget nemt udgangspunkt at have. Og ligesom have den der udmattelse og tænke, okay, laverbær, nu skal vi videre, kan vi leve op til det. Så for mig var der virkelig stor forventningspres. Så handler det om, at jeg tager nogle nye oplevelser på, og noget af det, jeg gjorde, det var, at jeg sammen med min mand rejste til Guatemala. Og jeg troede virkelig ikke, at jeg skulle skrive noget som helst. Min mand, han grinede, som jeg rejste 4 timer, da havde jeg computeren op. Fordi jeg har ikke før været i et tropisk klima, hvor fugten den driver ned ad stammerne, og altså, der sommerfugler, de er store, som kunne lide, og hvor alt trafik foregår på vandet, så der ikke nogen veje, der fungerer, og junglen den vælter bare op ind over et lille, og så lukker den tilbage med Marcella, så tager den helt til kroppen. Så der var simpelthen så mange oplevelser, der pressede sig på, så det blev bare så ud. Og så mødte jeg selvfølgelig også forskellige mennesker. Jeg mødte blandt andet en børnehjemspige, en pige på cirka 15, som vokste op på et børnehjem, og som nu arbejder på det her lille hotel, hvor jeg boede. Og hun blev inspiration til en af personerne i romanen i min måde. Så havde jeg sådan en fornemmelse af, at der var noget, der måske var noget på vej op i vores samfundsdebat, som handler om religion og tro, og handler om vores tro. Fordi vi har rigtig stor indvandring. Vi forholder os til islam, vi kan tale om islam, men vi er ikke så gode til at tale om vores egen kristne tro, det har vi været ret tilbageholdende med. Og vi er lidt bange for, at der er nogen, og vi ved heller ikke helt, hvad vi mener, og vi er moderne, og vi er udviklet, og vi tror på videnskaben, og det der med Gud burde være afskaffet, og det er det for alligevel ikke helt. Så der var noget der, jeg ligesom fornemmer under mig. Og det samlede sig sammen til en præst, der hedder Monika. Og Monika, hun er sådan en dame, som jeg holder meget, meget af. Det er selvfølgelig en fiktig person, det er en kaffe, på, men men hun har sådan noget kognit, hun tager sige nogle ting, og hun tager stille krav til folk, hun tager sige, hvor er det, man selv vil have det. Så jeg synes, hun bliver sådan ret glad for det. Det er jo nogle af de personer, der er med, der kommer mange flere. Noget af det, som også er med i denne her bog, det er jagtoplevelser. Det er til at se til fatteren, det er en motiv, det er en største oplevelse. I kan måske huske den her debat, der var med en giraf, der blev
kommet hjem inden hun skulle skade. Jeg var fra landet. Det kom som et stort chok for mig, at der var folk i USA, som ville få danskere hjem, fordi de havde taget livet af, at jeg havde haft rigtig plads til at få et skade. Så jeg tænkte, at der er noget her, som vi nok er nødt til at kigge lidt på. Det er jo ikke sådan, så bød som vi bor altså selv nede på grund af køledisken, men vi kommer jo et sted fra. Altså, vi bor i et land, der er 25 millioner slagtesmø. Prøv at sige det til kineser, det bliver sådan til alle nye, fordi det kinesiske tegn, som lykke, det er et ud, som vi bliver til, så tager man det af. Så 25 millioner slagtesmø i Danmark, dem tager vi også lige af. Vi spiser, og vi har dyr skyder på kroppen, og vi har alt muligt, så det er jo en eller anden form for i det her. Så det er sådan, at vi skal vare, fordi gør ting ordentligt, men vi forbruger det også. Og som jæger og som ugejæger har nogle gange oplevet folk til, hvordan kan det slå de der søde bambuer i det? Altså, de har store øjne, og ja, det har de, men hvis man læser lige så ud på tingene, så er det faktisk sådan, at hvis ikke det bliver langt, så får vi det her rådde. Så dør det sygdom, eller de kommer ud til fingre på kroppen. Ingen af delene er særlig smart. Der er faktisk lidt af en vildt på det. Så det er det, vi lader om til en lidt af en vildt af. Så kom jeg ud af. Så noget som jagt er jo rigtig godt til at diskutere etik og varer. Det er noget, som også er kravet ind i det her område. Et andet tema, som det er af, det som er hende, der bliver lagt, det er faktisk, at vi har et fælles med præsten i morgen, det er sådan, at vi er lidt af en ægteskab. Jeg synes simpelthen, at der mangler lidt af en ægteskab i dansk demokrati. Nu fik vi sådan et ægteskab, som kunne forudse et guldbrøller i den fantastiske ting. Men jeg har haft mange af de der skuespillere, som viste græsser, der var røde kvinder og noget der. Nu kan jeg ligesom ikke godt finde en lykkelig ægteskab. Jeg vil læse et lille stykke fra min forsvarsadvokat i dag. Det kan man sige, her er der jo stiller på de her jagtstykker. Langt hen ad vejen nede, selvom jeg ikke blev en eller anden måde. Jeg har sådan en lettere tilgang til, hvis det er meget andet. Men der er meget andet, der er her. Jeg læser lidt, fordi det er den her. Det er endnu mørkt. Klokken er 4 om morgenen. Det er ikke så stille i forbindelsen. Hun er gået langs kanten af lysningen, og kirsebærtræerne blomster til skyer i morgen. Stigen er lige her til venstre for hende. Hun vender sig og ser ud over lysningen. Træerne er smukke. De hvide blomster bliver der anderledes i mørket end dagslys. Spødelsesagt er det enormt. Hendes fodspor ligger tilbage i græsset, så gamle stilbilt og skrøjt afslag på den her bøde. Hun lytter til hende, men de hører godt lidt gå, hvis man er stille. Hun skriver til stille. Det er en almindelig let jagtstil, der står op ad et tykt træ og hæver sig på lidt over. Den er godt skjult i det mørke. Der går to dyrevækster ud af stormen på 10 meter bunde. Hun begynder opstigningen med buen i den ene hånd. Den flade sorte plads, som er hægtet i en snor, og kilder den og drejer om på ryggen, så den ikke slår larmen og lidt stigende til tal. Det er det besværlige ved at være 54. Man er ikke helt så bræt, som man er tidligere. Og hun er mere forsigtig. Det passer på en anden måde end så. Hun stanser der sidder der i øjenhøjde. Så sigtig lægger hun plads på en og søger til dig. Hun kan der sætte plads og lægger hunden over knæet. Det er hun. Hun bliver pludselig bevidst, at hun tilbageholder sig til ham. Hun lader luften stige ud og tvinger sig til at tvinge lungen helt. Alt er stille. Så mærker hun bevægelsen. Hvordan brystkast automatisk udvider sig til den friske forholdsvis fin af lungerne, der venter på at blive fyldt med det fineste, klareste gennemsigt. Luft, der bliver til liv og luft ud. Hun er svimmel eller træt, hun ved det ikke helt, men der er en smut. Her er står sådan en lidt med havforandring, fuglen er begyndt at svinge. Det svinger med glæde og overskud for en tæt lille. Det er som om alle tror, at fuglen stikker sammen og lykker over, at solen har valgt at stå op på hende. Det er ikke engang selve solen endnu, men godt et svagt skør. Hun fisker sig ned til afstandsmålet op ad lommen og holder den til venstre lommen. Hun kender området uden af dem. De havde også et stige her i sted. Afstanden til det store træ er 16 meter. Hun finder yderligere to trækkepunkter og putter
afslutningsmålet til bade eller andet sted. Man hører dem kigge og kigge på, når man ender op om første sted. Kænderne tæpper op, så man kan lige løbe sammen, og det kan lige løbe, der man tæller sig. Men det er klart, hvis det er rigtig så det er sådan en lille rejse ind i et langt. Ja, det er særligt med begrebet, at sådan en næste signal i kassivløbet, som hun til dels føler sig ansvarlig for. Så hun går jo og tumler med etik og moral og ansvar. Og det er det godt at have en minister. Der er rigtig mange forskellige temaer i denne her roman, men for mig, og derfor det bliver helt tydeligt, der har været alle de forskellige journalister, vi talte for, de har alle sammen faldet over, at det er ligesom ramte dem, der står på sin bil, som er taget til sig. Der kom en og snakkede om, og det her med pladser og kærlighed, og pladser og mennesker pris på hverandre, og så kom der en anden, der sagde, det her med Gud og videnskab, og det er ikke særligt med det, men Gud og videnskab, det er så fint, og det er mere og mere, og så det har været sådan meget bredt for det ude, og det har været meget optaget af, de kriminelle skæbner, der er på løberen i den roman. Så jeg har jo måttet kaste mig ud i en masse nyt stof, og det har været, det synes jeg også er spændende, hvordan jeg forstår. Jeg har forsøgt en kæft, jeg synes, at jeg talte hende, og det er sådan, at siger hun til mig, altså, vi har styr på cirka 4% af det, og resten, det kan ikke svare sig. Vi aner ikke, hvordan det hænger sammen. Og det kom, det var også en af de der overraskende ting, fordi hvis vi kommer gået ud på et strøg i København og havde sagt, at videnskaben har styr på 96%, der 4% gik i styr på, så ville folk have sagt, okay, det lyder meget sandsynligt. Men her sidder man ikke til sin situation, at alt det, der lige over ikke styr på, 4%, det er sådan nogenlunde, hvad de andre ikke styr på, men det er sådan lige så udøvende, at det er så, selvom det kører af, det kan vi også gøre, vi har ikke kendt, at vi synes, at det er lov, vi har 70% nok stof, det er ikke det, men det er det stadig ikke så klart, at vi har stof, det er ikke i flere år. Altså, det er fedt, det er befriende, det er så meget, og det åbner helt vildt op. Og bare at gå rundt derinde på en stor institut inde på DARC, det er et center for DARC på Færdig. Altså, det er topsygt at sidde og kigge på det, som bliver sted. Altså, i modsætning til, der var på et advokatkontor, der er de alle sammen blanke messingskilte med navne på, ikke? Når man så kommer på DARC, så er de selvfølgelig selv tegnet deres navnskilte, og så er varsel til den her, det er jo ikke så væsentligt. Og det betyder heller ikke noget, at man er i stand til at stille sig op og holde et foredrag, eller man hellere vil stå i hjørnet og kigge ned i papirpladen til de andre mennesker, det er sådan lidt strandet. Men man er god til tanden. Fint nok, du kan godt blive ekstra her, du er god til tanden, okay. Så det var ret spændende at være der. Så har jeg snakket lidt med fastsætter, og det er faktisk ret at sige. Men det var ret interessant, fordi jeg tror, det hele handler om penge, og så vidste jeg, at hans liv blev fuldstændig af spor i langt og kærlighed. Det er det, der er blevet galt. Og så langt, at man kan blive til meget for sådan, at man skal have en løs, der er til sig selv. Og det er det, der er tilbage til skolen. Advokater, der var på det i den dag, det var slet ikke det. Det, der er svært og sjovt for sådan en som mig, det var at sidde og trage nogle af de her rapporter igennem med forskellige skader. Og så se det sproglige skridt. Det kan godt være, at I ikke synes, det er ligesom, det ved det. Men hvor man siger, at man forklarer tiltaget meget, og hvad er det? I øvrigt er hun en dum kælling rigtig stor. Det er så sker ligesom sprogligt skift, ikke? Hvor der sådan slipper noget igennem sproget, som er bare lidt stedet på. Jeg tager det meget tid, at det er sådan, at det er kraftigt. Jeg tror, det er kraftigt. Det her, det er nogle af rundt mange personer. Vi har Gud øverst op. Så har vi... Det er også lige meget. Men I kan ligesom se, at der er en præster, der er en advokat, der er en politimand. De er alle sammen sådan forbundet. Men de er jo opstået hen ad vejen af alle de her mennesker. Og selvfølgelig så gik jeg på tidspunkt, som jeg altid gør, totalt i krise og tænkte, hvordan er det, jeg har sat for det der mistmærksomhed? Og det sker altså først til cirka til fjerde i hele processen, og det gør det hver gang. Men så bare nævne to priser i uge, den her gang til at tænke på hvor det var ikke så stort kædeligt med det. Jeg skulle tænke mig igen. Så det er mange forskellige personer, man møder. Og jeg tror, i
jeg tror nok, det er sådan en fordel, hvis man ligesom får overstået de første 50 timer, når man er lidt fedt, så er det ikke, at man har lavet far læst det. Men så tror jeg også, at det er sådan en kæft, at vi løber sammen. Det håber jeg, at indtil jeg sådan har været tilbage. Jeg plejer også, når jeg er ude og fortælle, og det skal vi vide, hvis vi skal tage på sin mange sætter, jeg skal fortælle, hvad jeg har lavet en hel efter. Så kommer jeg jo gerne til at fortælle om, hvordan det er fastet, hvordan det er bogen til. Og det er fordi, at vi kan lide, at faktisk det er så. Det er jo det afskiller sig rigtig meget fra at sidde og tage svare ind og lukke, eller fra at sidde i en bank. Så det er faktisk så tit, at det er sket, at hele bogen kommer til. Men hvad er det med den der tid, som faktisk er, at hvordan er det ikke kommet, eller hvordan er det ikke kommet? Så det skal jeg også være rigtig. Jeg skal til at nogen sidder bare ind med et eller andet. Kan jeg tage næsten lille aktivitetstitel? Lille aktivitetstitel. Så kan jeg sådan lidt. Så der efter det her. Jeg har ikke været ude at lave sådan Okay, vi springer lige ind i en lille bitte stund, som jeg selv synes er meget fed, som mange synes er meget rørende. Det er Victoria, som er helt klart nede i bunden. Hun er nemlig kæresten med Benjamin, som er hasen. Ja, i virkeligheden, så er hun jo billedkunstner, hun tror ikke, at det er sig selv. Og lige her har hun faktisk fået afsat nogle malerier til galleri, og hun skal derhen til standardiseringen. Så jeg tror, at jeg fortæller sig selv, at det ser ud af sikkert, der kommer nogen over hovedet. Det er tilfælde, at galleriet har fået et afgift som kendt maler, og det ser virkelig bare som et hul i deres kæde. Det er ikke sikkert, at der nu kommer nogen til at se. De sidste 24 timer er altid gået sådan til at høre det. Vi stopper på hjørnet inden vi har galleriet, men vi strammer sig i. Vi skriver en kæde af forventninger. Vi skal ikke blive galt, hvis nu der slet kommer nogen, hvis resten ikke får folk ind til billede. Men i det mindste har hun kaldt sig ind til nogen. Nu er hun på et positivt, tydeligt måde, der går over. Hvis nu det hele bliver, hvis nu hun endelig her får bekræftet en knægtet et skole, at hun skal hjem til det kvindes, at hun skal søge resten af sin dage i tid, hvor mange skal bare ind, nogen er kommet i by, som sin mor. Hun skal over til kiosken på den anden side. Hun kan gå derover, købe stærke ind i en lidt lidt. Sådan kom det simpelthen sammen. Hun tager sig kæmpe med halsen ned. Der behøver slet ikke være nogen som institution. Det er ikke sikkert, at de kommer. Det er alligevel som sted. Det er det. Det er hendes største sted. Allerede flere meter før, når galleriet sker, vil det lukke for kompens og vissekontrol. Det er hendes sted. Hendes hjerte danser. Klumpen i halsen vil i verden op ad det. Hun nærmer sig til slet et glas på. Der er en menneske på. Esben taler om sit døde. Der er mere end 30 mennesker. Det er helt fantastisk. Hun kan også have brist i sit krop. Hun kan også have brist i døren. Det er bare sådan, at der er en mand stille. Hvem ved, hvad det siger? Måske synes du, det er bare os. Hun er bare løst ud og lytte. Esben siger hende det samme. Nå, der er det. Der er sådan, at det er et. Folk har ventet, de er så spændt på at møde dem. Altså det, siger hun tilbage til. Jeg skal selvfølgelig ikke det, siger hun det. Kom, du skal møde en stor bøde. Han trækker hende i retning af den kraftige bøde. Et øjeblik stod Esbens krop ind ved hende, og han vidste hurtigt. Vildtrykspersonen, det går fantastisk. Jeg har vist dig, hun kommer for at se hendes værker. Hun er med nogen. Hun skal ikke dø, ikke fordi sig for super meget ud. Tænk, hvad hedder det kommer nu fra Lisa? Tårerne vender op, og hun blinker kraftigt for at få det til at blive. Den store dame viser sig bag. Victoria hører ikke navnet, ser bare det smilende øjne i hende kalende med. Al den glæde og
spørgsmål, der strammer sig denne gade, når rammer hans funktionsskift, som den øjeblikkelige lægebegørelse af alle de to, der kan ikke have haft. Du har sikkert mange, der venter på dig, og jeg vil bare sige det til dig, som er bunden og glemmer dig til. Det tror jeg, det til sørgelig. Det er en om at gentage alle de ord, der lige er faldet på bunden, som kan tage alt det, som bliver. Hvordan lyder undertrykt på al den glæde og styr og varme, der strømmer i fanden? Hvis du føler mig snart i stedet, hvis du skal sidde i hjørnet og tale med sin næste, bare fem minutter. Den glatteste tone, lykkelig over, at den ikke har brugt et stærkt på vej, og man trods alt kan tale på en glæde. Hun samler i blinde. Du skal løfte dig en ord og sætte mig, og det er den grund på glæden i hele tiden. Hvad ved hun selv om, hvad din bageri betyder? Det er en skyld ved. Men hun gentager det to fragmenter. Noget med en splittelse mellem krop og sjæl. Noget om, at så et skyld, at ser et kejlemærke i hans bøger. Noget tysk. Men bare det tysk, det er generationstysk, det hedder bøger. Esben stikker hende et glas af kønne i hånden. Det skal bare stå et billede. Det er rundt med en sjæl. Nogen står bare og taler om hvem, der er det så kønne. Så se på billede. En til mig. Esben venter til hende, at hende er det lille kæmpe af det. Hun går lidt ud i kønne. Efterhånden bliver ansigtet det tomme for hende. Hun hører ikke mere, kan ikke vende mere. Det er lykkeligt, noget lykkeligt i dag. Der er håb, hun er ikke til lykkeligt. Det var ikke bare noget, hun havde bedt til. Der er håb, hun er ikke til lykkeligt. Der er håb, hun er ikke til lykkeligt. Der er håb,